Nej, ikke sådan rigtigt. Det er kun til pynt. pynt. I den. Nej. Nu må jeg prøve den. Kan du bare lukke døren? Man må gerne røre ved den. Ja, når man skal slukke og tænde for den, ikke? Man må også gerne røre. Ja, det skal vi lige kigge på i morgen, det der sammen. Der er lige noget, vi skal kigge på. Må man ikke folde det sammen? Nej, man skal helst ikke folde det sammen. Vi skal bare lige have fundet ud af, hvad vi lige skal gøre ved dem. Men det skal vi lige kigge på i morgen sammen. Ikke også? Jeg folder det sammen. Jeg tror, at nogen tager en lille knøjere. Kan du se, så skal der have en gardin heroppe. Vi kan rulle ned. Dit prinsessegardin, det duer altså ikke mere. Det er for lille. Det er for lille til det her nye vindue. Så må jeg håbe, du får en ny lille fødselsdagsgave, ellers så må vi have fundet det, ikke? Ja, det er lille, så er det ikke det? Du må prøve at se, huske det. Jeg er en prinsesse. En prinsesse med småkager i hele hovedet. Og du kan prøve lidt sammen. Kan du ikke? Der er en ledning i, Aya. I døren. Jeg skal prøve at se, om der er noget helt op for øjen. Det er der ikke, skat. Nej, det er noget i nu. Der skal være plads til, hvis man nu får mange Barbie-dukker, for eksempel i fødselsdagsgave. Eller noget andet spændende. Ja. Hvor skal jeg putte noget her i? Hvad vil du gerne putte dig i? Barbie-dukker. Barbie-dukker.